Nu sidder vi her i lufthavnen i Kristiansund efter en rigtig fed tur til Smøla i september måned. Lufthavnens omgivelser er måske ikke de mest spændende, og det giver jo tid til at kunne tænke tilbage på min drømmefisk, mit livs største fisk, den her kvejde, jeg fangede. Ja, fuck! En fight, som jo starter ud med, at jeg tror, jeg har bundet i båden med Tue. Jeg fortæller ham jo pænt, at jeg har bundet, og sidder med stangen med total flex på klingen, fordi at den sidder jo fast i min tanke. Men vi kan også se, som vi begynder at sejle båden rundt og får vendt den for at få krogen fri af bunden. Så begynder den at bevæge sig, den begynder at pumpe lidt i stangen, og det er vi godt klar over, det kan en bund ikke gøre. Og så må jeg jo påbegynde den her fight med et fisk, som vi jo helt på det tidspunkt har en idé om, hvad er. Vi ved bare, at den er tung, og den er rigtig stærk. Det er nok en helflønder, en kvejde. Det er den, der bestemmer over mig. Det er fisken, der styrer det. Jeg har ingenting at skulle have sagt. Prøv at se det. Jeg kan slet ikke styre den. Det vandet på 90 meter. Den løber bare. Prøv at se den. Den er bare overhovedet ikke træt. Den trækker lige af hurtigere end det vi gør, når vi det er jo vanvittigt det nu. Det bliver til 1,5 time, hvor vi gang på gang får den op på 40, 30, 20 meters dybde, og så tager den udløb. Altså 6 gange gjorde den det. Og bare udløb direkte til bunden, og det eneste du gør, det er bare at holde fat i stangen, og så håbe på, at den ikke hopper af krogen. Ja, nu har vi så fightet i godt 1,5 time. Og den her fisk her, den er stor, den kæmper. Armene syre, benene syre. Fisken syre ikke. Det lykkedes os heldigvis til sidst at få den op til båden og få ræb i den, så vi kan kigge på den her fisk og få taget nogle flotte billeder og gode videoer, hvor vi ligesom sidder og ser, hvad det er, vi har med at gøre. Altså, det er jo et monster på 205 cm og omkring 120 kilo. Vanvittig fisk og min drømmefisk. Nok sidste gang, jeg nogensinde får lov til at fange så stor en kvejde. Vildt fed oplevelse og vildt fed tur med mange andre arter også, men det her det er højdepunktet over dem alle.